Jamen hos Interflora, der bruger vi faktisk freelancer i mange forskellige former. Vi har både erfaring med at bruge freelancer, som det en freelancer jo traditionelt er, at være inde i en kort periode eller en semi-lang periode og løse en opgave, der er projektbaseret. Og så har vi faktisk også brugt det til at ansætte folk for at se, om der er et match og se, om tingene kan fungere. Og på den måde både gå lidt udenom budgetter, men også være stensikre på, at den kompetence, vi havde brug for, og den person, vi så fandt, var et rigtigt match. Jamen det er jo et super godt spørgsmål, og det er et spørgsmål, hvor man næsten tager udgangspunkt i den måde, vi arbejder på. Når vi arbejder med eksempelvis udvikling, marketing, faktisk ligegyldigt hvad vi arbejder med hos os, så har vi ofte en proces, hvor det der er vigtigt, det er, at vi finder ud af, hvad kernen af problemet er, før vi begynder at løse det. Så det vil sige, at det kan også ofte blive meget ananas i egen juice, og de samme mennesker, der hele tiden løser de samme opgaver, og i øvrigt har de så meget erfaring, at nu behøver man ikke måske mere at gå i dybden med tingene. Så for os er det også vigtigt at hive freelancer ind i bund og grund, fordi vi har brug for input udefra. Vi har simpelthen brug for noget frisk energi, noget frisk blod, og nogle folk, der kommer med et helt andet take. Alle synes jo, de er pokkers unikke, og det synes vi jo også, vi er hos os. Og derfor er det rart, når der kommer nogen en gang imellem, og lige hiver en lidt ned igen, sådan så man kommer på spor. En freelancer skal ind på nogle gange en meget kort periode og bare performe. Det vil sige, at der er ikke den samme plads til at slække lidt, til at tale lidt mere stille og roligt eller andet. Man er under et lidt andet form for arbejdspres. Så en freelancer skulle meget gerne, synes vi ellers også, være en, der har en masse energi at gå på mod. Og nok også ofte afhængig af opgaven, der skal løses, have en vis grad af at være ekstrovert. Og så er man som freelancer, synes vi i hvert fald, fra start af stemplet som, at jamen, så har man høje faglige kompetencer. For hvis ikke, kan man ikke bare sælge sig selv til en timepris. Ja, altså det har givet os en mulighed for at rykke en del hurtigere på ting. Det har gjort, at vi ikke skulle være afhængige af interne ressourcer. At hvis behovet var der, og noget skulle løses, så har vi kunne have utrolig mange spor i gang på samme tid med opgaver, der skal falde på plads. Og det giver jo en enorm frihed, fordi det gør, at vi selvfølgelig planlægger vi jo, hvad der skal ske, men vi er ikke afhængige af, at vi er nødt til at skubbe ting, fordi jamen, folk har for meget arbejde. Vi slipper for, at de folk, vi har der nu, altså kerneteamet, at de skal sidde og arbejde 12-13 timer om dagen, at de rent faktisk har et normalt arbejdsliv. Og det giver en enorm glæde for de medarbejdere, der er der, at de ved, at man altid kan få hjælp, og vi altid kan løse opgaverne, og kan være super fleksible med de ting, der ligger. Så både internt højner det arbejdsmoralen og arbejdsglæden, og fagligt giver det også bare de mennesker, der sidder der noget enormt stærkt fagligt input udefra. Jeg vil da erkende og finde ud af, at hvis der er noget, som kan være en god mellemting mellem insourcing og outsourcing, så er det freelancing. Fordi det mellemspil, der sker der, hvor at det ikke er en fastansættelse, men det er en specialistkompetence, som du har behov for, giver enormt meget værdi. Og vi kommer til at bruge det oftere fremadrettet. Fordi det at være generalist et langt stykke hen ad vejen, gør jo, at du er afhængig af de her spidskompetencer. Og det med selv at kunne være med til også at vælge, hvad det så er for nogle spidskompetencer, og rent faktisk jo nærmest køre en hel ansættelsesproces lidt hurtigere selvfølgelig, end normalt ikke ville være, jamen det giver også, at du rammer meget mere rigtigt på en person, der kommer ind i en given periode for at løse en opgave.